starte med at præsentere Ninja-holdet. Ninja-holdet, der skal bortføre Christian. Han ved ikke en skid, han fatter ikke en skid. Vi er super spændte, vi vil skide bukserne. Vi har Charlie ude som lokkedue, som skal fange ham ind, og så overrasker vi ham. Det er pissefedt. Det vi skal derefter, vi skal i klatreskoven, vi skulle have klatret, det bliver mega fedt. Derefter så skal vi ind og spise, ja, hot buns, lidt på piger, burger, rigtig lækker. Derefter skal vi lukke ham ind i rum, han vælger sit lille taskforce, hvor han skal ind og løse mysterier. Derefter mandestue, voksen, klovn, nøgenhed, øl, minibar, det stikker helt af. Det bliver verdens bedste hold op. Det var evigt svært at komme ned. Jeg kan ikke huske noget. Hvor er det rart at komme ud med. Det bliver lidt en dude-sauna derinde. Åbn vinduer! Ja, jeg er ved at knække mig. Åbn vinduer! Jeg er stille, ja, jeg er ved at knække mig. Det vil jeg sgu også lige. Det der. Skal du tisse, Røn? Det er min! Det er altid noget, jeg ikke er med i den sådan Storkøbenhavn, hvor der er mange mennesker. Altid. På kameraet og få dig, mens du brækker dig. På kameraet. Man har aldrig haft kamera i hånden før. Nej, åbenbart ikke. Jeg har lavet en film. Du strækker armen ud, så får du lidt ærme her. Bum. Bum. Og så skal du bare følge med. Her, tak. Ja, Meget stille.